Hej, i den her video vil jeg vise dig, hvordan du melder dig ind i din Club og tilmelder dig arrangementer. Det første du gør, er at åbne din webbrowser og skrive ida.dk. I fanen heroppe foroven vælger du så Mit Ida og trykker på Opret en brugerkonto, hvis du i forvejen ikke har en. Og så skal du indmelde dig som studiemedlem, og derfor klik her. Og så trykker du direkte til indmeldelse. Og personen i det her tænkte eksempel hedder forsøg. Så efternavn det er også forsøg. Så kan vi give ham et CPR-nummer, og du skal selvfølgelig også skrive dit CPR-nummer. Og så skal du skrive din e-mailadresse efterfølgende. Den kommer til at blive brugt som brugernavn til dit login. Så er det et telefonnummer. Så noterer du din adresse og dit postnummer. Og vælger at du er gymnasieelev. Så finder du dit gymnasium. Det kan være Vejle HTX. Så skal du vælge hvilket år, hvilken måned din uddannelse den slutter. Og hvis du starter i 2016, så slutter din uddannelse i 2019. Så derfor vælger du det her, hvis det er det tilfælde. Og så vælger du juni som slutmåned, fordi der slutter alle gymnasier af. Og klassebogstavet, det kunne være I. Og til sidst, der kan du vælge at melde dig til nyhedsbreve for forskellige fagtekniske netværk. Og her har man altså også mulighed for at melde sig til de enkelte fagtekniske netværks arrangementer, som kunne være relevante, hvis man er interesseret i noget specifikt. Og det har man altså mulighed for at vælge sig ind på her. Men ellers så trykker man bare fortsæt og giver sit samtykke og indsender tilmeldingen. Nu har man så meldt sig ind i Ida Engineering Club, og når man kigger på den her side, så kan man se, at der er en formular til betalingsservice for neden. Men som medlem af Ida Engineering Club, når man går i gymnasiet, skal man ikke betale noget. Og det er også det, der står på den nederste linje her. Så den her betalingsservice, det er til dem, der går på universitetet, og til dem, som er færdiguddannet, og derfor skal du slet ikke tænke på den. Men nu er du meldt ind i den Engineering Club, og det næste man skal gøre, det er så at oprette en brugerkonto, og det gør man ved at åbne en ny fane og skrive ida.dk igen. Så vælger man Mit Ida endnu en gang, trykker på den samme side som før her, men så i stedet for at melde sig ind som studiemedlem, så opretter man så en brugerprofil, så udfylder man sine oplysninger igen. Skriver sin e-mailadresse, den samme e-mailadresse som man brugte før, og så vælger man at man er studerende. Og så skriver man igen sin slutdato for uddannelse. Og denne gang kan man så vælge en specifik dato. Man kan bare vælge den 30. juni 2019, hvis man bliver færdig i den måned. Sådan der. Og så trykker man send en gang til. Okay, og så modtager man en e-mail inden for ganske kort tid, hvor man får mulighed for at oprette en adgangskode til sin bruger. I mit tilfælde så skal jeg ind på min Gmail. Så vi se hvad for en her, hvis jeg har fat i den her. Og så vælger man den mail man har fået fra Ingeniørforeningen om bekræftet nulstilling af kodeord. Og man vil gerne nulstille sit kodeord, fordi så har man mulighed for at skrive sit eget, eller vælge sin egen adgangskode. Det gør man så. Og fortsætter. Nu er man logget ind med sin brugerprofil, og hvis man logger ud og logger sig ind igen, så skal man bare bruge sin e-mail og den adgangskode man lige har skrevet her. Og det næste man så gør, eller det næste man kan vælge at gøre, det er at tilmelde sig nogle arrangementer, fordi det er i virkeligheden det Ida Engineering Club er til for. Og der åbner man en ny fane en gang til, og skriver ida.dk.
Den her gang vælger man så fanen arrangementer, og så trykker man på arrangementer i Ida. Og så trykker man på Ida Universe, som er sådan en hjemmeside, der indeholder alle arrangementer. Og så når man kommer herind, så har man flere valgmuligheder. Enten så kan man indtaste et arrangementsnummer, der er specifikt for det arrangement, man gerne vil tilmelde sig. Og arrangementsnummer, dem kan man finde på de arrangementskalender, som den enkelte gymnasiekontakt har for gymnasiet. Der er også et arrangementsnummer ved, som man kan skrive. Alternativt, hvis man vil søge lidt mere bredt, så kan man trykke på den her avancerede søgning. Og så kan man vælge et sted. Det kunne være, at man kom fra Sydjylland og gik på Vejle HTX, som vores forsøgsperson her gjorde. Så vælger man sydjysk. Og når man har gjort det, kan man så specificere det endnu mere ved at vælge en arrangør. Der så vil være Ida Engineering Club, som man finder lige her. Nu har man så specificeret sin søgning, og kan så vælge et hvilket som helst arrangement, som man måtte ønske at tilmelde sig. Så lad os sige, at vi gerne vil med til det her hands-on produktudvikling hos Danfoss. Og inde på den her side, der kan man så se lidt om, hvad arrangementet går ud på, hvornår det er, og hvor det finder sted. Og så står der her mødes foran skolen kl. 15.15, og så kører vi i bus til Silkeborg. Og det her det er et arrangement, der er oprettet for Vejle Tekniske Gymnasium. Men medlemmer fra andre gymnasier har også mulighed for at tilmelde sig, hvis der er ledige pladser. Og næste skridt det er så at trykke på tilmeld, hvis man vil med sig til. Og man kan se, at der er 35 ledige pladser. Og så får man sådan en bekræftelse, inden man melder sig til. Der kan være deltagerpris på nogle arrangementer. Det her arrangement det er så gratis. Men skal man for eksempel ud og spille paintball, så kan man godt forvente, at det koster en 50'er at melde sig til. Men ellers så trykker man bare på godkendt tilmelding. Og så er man tilmeldt til arrangementet. Det var lidt om, hvordan man opretter sig som bruger og tilmelder sig arrangementer. Så jeg håber, I fik noget ud af det.